8. 7. 6. Nej, jeg gør det ikke. 6. Gigi, jeg tænker det samme. Det er så Gigi, når man sidder med hende der. Damn. Det er det. Jeg synes, det var noget af en hate kommentar, du kom med der. Så må det være det. Deltager ham der spurgte, om vi kendte Karl... Nej, om vi kan huske Karl Emil. Jeg ved ikke, om det er en pige eller en Karl Emil, det var OG Times. Det er min farmor også. Er det? Er det ikke det, du lige har købt? Jeg har købt det til hende. Hvad fanden er du så på? Må jeg prøve det? Ja, Hvad fanden kan man det på? For helvede, sådan der. Jeg vil stabbe mig selv. Guys, kan I huske Karl Emil? Det var OG's time, hvor vi ikke kunne fjerne ham fra live, og han blev ved med at sidde og sige alt muligt seksuelt, så vi blev meget bange. Jeg tror ikke, der er nogen, der kan huske ham derovre. Det skal de skulle være glade for. Vi fandt ellers ud, hvem han var. Altså. Han er Nora for Odder, altså jeg ved ikke. Det er så fair. Se, du var en, der skrev ja. Det var den samme, der spurgte, om vi kunne huske Karl Emil. Nå ja, okay. Men det var mind. Var det ikke ham, der sagde, at min mor var indavlet? Ej, jeg kan sgu godt huske Karl Emil. Sådan. Så for satan, vi har nogle OG'er at være herinde, mand. Vi har nogen, der altid ser min live. De er de biggest supporters. Og så har vi selvfølgelig også andre i os biggest supporters, men vi har nogen, der er OG-supporters. Vi har OG's, der kan huske greetings for Philippines. Hej. Enig. Nej, han siger hej for Philippines. Oh, thank you. Thank you. Crazy. Men fuck er det? Hvem er det nu? En eller anden Oliver. Det er ham, der er den lille, ikke? Så flying jeg fuldkommen. Han er fra Aarhus i hvert fald. Ej, han er på efterskole. Det skulle ikke være ham. Det er bare Karl Emil og OG's. For helvede. Lille? Nej, det er det. Nej, det er en person, vi kender. Jeg troede, det var en anden en. Jeg er sgu ret. Ja, det var heller ikke dig. Det var lige en myg, der fløj ind foran mig. Det kan sgu godt være. Jeg kan ikke lige tænke på baggrundsdagen. Hej. Hold da op, det er noget høj baggrundsdag. Han er dansker, smarte. Slap dog helt af derovre. Wow. Jeg skal slet ikke tage en attitude ind på min live. Det er kun mig, der må det. Hør I, hvordan han sagde hej? Det lyder ikke særlig dansk. Svæver. Kig på hans profil, så kan du skulle se, at han er dansker. Hey. Rubins. Hej. Jeg ved ikke, hvad fanden der foregår. Tak for at følge. Nej, det var ham, der joinede live. Jeg vil gerne sove. Forstår jeg godt. Men så kom den der tingest. Du har selv sagt, at jeg godt måtte komme herover. Det er ikke min skyld, du lå og sov. Hi, beautiful lady. I have a boyfriend. Same. Between, man må ikke ryge på live. Nu er det en af de der mood killers, det kan jeg slet ikke klare. Han anmelder os for at ryge for Hvad vil du gøre? satan. Hvad vil du gøre? How is den hvad? På spansk. Gør dig bare sådan, du ikke bliver bandet. Jeg har gjort det alt for mange gange. Jeg er ikke blevet bandet endnu. Den sidder bogstaveligt inde i kameraet. Jeg kan også... Vil I se? Det her, det er faktisk en 30K importeret fra Tyskland. Det er Summer Dream, som I kan se her. Den er lilla. Den har kostet mig 100 kroner. Og den kommer fra Aarhus. Jeg har købt den i Aarhus. Den smager rigtig godt. Jeg vil anbefale til dem, der... Ja, det er en Westbar faktisk også. Det er 30K. Den er rigtig god, hvis man gerne vil have noget stabilt at suge på i hvert fald. Værsgo. Stabilt er crazy, sagt han. Altså, hvis jeg blev bandet, så var jeg nok blevet gjort det nu, ikke? Nu er der en anden, der... Må jeg gerne se dine muskler? Ja. Wow. Du er klam, Cecilie. Jamen, i lige måde. Hvad fanden er det?
kender ikke personen. Lille Mik. Lille Mike. Den dreng i går. Reklame for Puff. Det er så reklame for Puff. Vi må hellere sige shout-out til vores stiler. Han giver rigtig gode priser. Der var dog ikke nogen Black Friday-tilbud. Der var pisse. Helvede, mand. Nå. Men 100 kroner, 15k og 30k. Du har nok ikke nogen. De må være små. Jeg har faktisk fucking store muskler. Luderabe. Mike, jeg vil bare lige sige, pas på, hvis du ikke vil have en på hovedet. Nu siger jeg det til dig. Mike, jeg siger bare, sidste gang, ja, godt du siger undskyld. Kan du huske sidste gang, vi var sammen, du spurgte mig om Puff midt inde i Aarhus, fordi din far ikke... Fordi hvad skete der sidste gang, du røg Puff? Mike, hvad skete der sidste gang? Pia, hvilken by? Vi er fra Aarhus. Og Mike, nu siger jeg det. Min kæreste var ved at slå Lukas LP ned. Skal det også ske for dig? Det er tillykke, du har en lige nu. Jeg kendte, hvem der stjal den, ikke? Den er god med dig, det tror jeg ikke på. Jeg har store muskler, du kan spørge hende. Ja, real big muscles. Hvem er din kæreste? En araber. Så hvis du gerne vil turde fuck med ham, så prøv. Mike, du er 1,40. Du skal ikke engang begynde. Og han er 17. Bare lige indenfor. Mike er ikke 17. Hej Abdul. Mike, han er 11 eller 12, jeg kan ikke huske det. Hej Thea. Thea, kan du ikke sige til lille Mike, at han please skal være med at kalde os sluderaber? Altså, du ved ham, der er på 1,40. Jeg fandt så ud af, at min kæreste er inde på liven, så det er fint nok, Mike. Super. Jeg tror, du skal se styr. Det ser ikke sådan ud, at du har nogen... Hvad laver Mike? Ej, men du skal ikke. Hvad ser herinde, mand? Er din kæreste læge? Nej, Mike, det er han ikke. Nej, det er han ikke. Min kæreste er ikke date. Min kæreste er jeg rigtig stolt af. Late simpelthen. Det er fucking crazy. Det er første gang, du har fået den. Ja. Er det Ossi? Ej, det er fandme ikke Osman. Nå, det er Osman, nej. Det er en, der hedder Abdul. Han er rigtig farlig. Jeg skal ikke sidde og snakke. Nej. Jeg skal faktisk være sød. Jeg elsker ham rigtig meget. Nej, det er Juren. Han følger mig sgu da. Jamen, kan du... Det er Mike nede fra Tranbjerg skole, du ved. Nej, ikke Tranbjerg, jo. Du ved, kører 10. Ham den lille. Ham der Michael, så render rundt med. Jeg vidste, han var i samfundsdaber. Din... Ja, Mike, nu har du talt dine dage. Nu har du talt... Begynd at tælle dem. Vent 2 sekunder, Mike. Du er ikke i live. Tramperskole, nu giver det mere mening. Hvem er du? Vi ses, piger. Vi ses, Liva. Ses, skat. Jamen, vi går sgu ikke på Tranbjerg. Hvad snakker du til mig, sådan, ven? Thea, sorry, jeg er god hud. Det er fucking crazy. Det der skal jeg lige have et screenshot af. Tak, Mike. Der fik jeg lige et screenshot af. Nej! Thanks. Cut in 4K. Din russer. Ja. Jeg er faktisk dansker. Privet. Altså. Sukker. Jeg bomber Ukraine. Damn. Fucking sluky. Undskyld, hvad? Undskyld, hvad kaldte du mig? Jeg spørger dig en gang til, Mike. Skal du have en på hovedet? For jeg kan sagtens få dig til at få en på hovedet. Eller dunski. Jeg kan sagtens få dig til at få en på hovedet. Næppe. Jeg har et screenshot af dig nu, der sidder og siger til min kusine, at du er en god hund. Nu synes jeg, du skal til at... Bevare dine ord. Godt. Ja. Bevare dine ord, okay?